Det ikke så godt. Look at gang hick. Vi er snart inde. Man kan se hans nedre tænder. Ja, det er pisse ulækkert. Jeg kan ikke se det. Nå, det er også fordi det er græskast-tema jo. Det er Halloween-tema, selvfølgelig. Så er der sådan nogen. Det havde jeg helt glemt. Det er mega mystisk. Fuck. Fuck, der er mange penge derinde. Man kunne lige se pengene. Nej. Hold ud 1 minut mere. Jeg bliver release om 2 minutter. Se alle de penge. Kan man se den? Jeg kan ikke, lol. Fix den. Han fikser den. Gasspil giver virkelig bare teamwork. Nej, I skal ikke gå væk fra den jo. No. Gun gags. Se hvor dumt. Nej, jeg kan høre dig in-game. Back. Jeg muter dig lige in-game. Hvorfor? Jeg kan høre dig in-game. Jeg kan ikke sætte mikrofonen til. Så der. Hvordan slår man den fra herinde? I don't know. Jeg tror bare den samme som man slår den til på. Kan du stadig høre mig? Sådan er 1 sekund. Yes, mand. Prøv at se hvor mange penge der er derinde. Kan du se hvor mange penge der er? Ej, der er ild i dem. Tag pengene. Tag pengene. Der er ild i vores penge. Der er ild i vores penge. Hele vores opsparing. Okay, så det er faktisk ikke ret meget igen nu, når jeg ikke tænker over det. Nej, prøv at se. Nå, men altså, prøv at se på alt det der ude i kanterne. Ja, hvorfor spreder det sig egentlig ikke? Nej, ingen idé. Fordi det er GG. Ja, GG. Lol, ham der han gør dem ikke noget, når de går og kigger ned i jorden. Fuck, så ser man bare ham der bare løber forbi. Så gør der jo noget. Hjælp Samson. Hvad sker der for ham der YOLO-fyren? Bare Er du væk, klukker? Det var ikke ret godt. De skyder på mig. Så er jeg med i spillet. Det er godt, hent den back og bare kig ned i jorden. Ikke vend synet op. Fuck. Den kommer sgu herind, tror jeg. Nej, den døde? Ikke. Jeg aner ikke, hvor hen jeg kigger direkte ned i jorden. Så. Nu er vi sgu op. Der er faktisk også et græskar herinde. Der er mange græskar. Ja. Kan jeg ødelægge græskar? Yes, vi er der næsten. What? Sådan der. Jeg løber ned og henter en mere. Jeg vil i hvert fald prøve. Nå, okay. Jeg gik lige forbi den. Jeg tror bare, jeg sikker mig ind. Der mangler en. Hvor er den sidste? Det gør på, at jeg bare sikker mig ind. Wake up, fuck. Ah! Det var tæt på. Det var virkelig tæt på. Han skriver, at vi fik dem alle. GG. Wake up. Hvad? Kan jeg ikke, hvad skal man kan flygte? LOL. GG. Han ligger ned. Så råber han bare, get up! Wake, vågn op. Hvad? Så skal vi ind i sovekammeret. Hvad? Det var Det er helt en drøm. GG. Hvor skal jeg pointen? Det var derfor de der, de ikke kunne dø. Det var en drøm. Ej, og så får vi så lidt for det.